Går du med drøm om at blive yogalærer, så synes jeg, du skal se med her. Mit navn er Mia, og jeg har taget min 200 timers yogalæreruddannelse hos Art of Yoga, som jeg bestemt ikke har fortrudt. Jeg valgte Art of Yoga, fordi det de ligesom står for resonerer super godt med, hvordan jeg ser mig selv være, både som menneske, men også som yogalærer, og hvad jeg synes yogaen ligesom indebringer i mit liv. Du skal vælge en yogauddannelse hos Art of Yoga, hvis du vil have mere end blot det fysiske aspekt. Du skal vælge Art of Yoga, hvis du gerne vil have kompetente undervisere, som virkelig er nogle rare og dejlige mennesker, som ser dig for den du er, og der hvor du er i din rejse. Og samtidig rummer de hele holdet, så det giver sådan en rigtig fin harmoni, så alle føler sig set og hørt og imødekommet. Drachen og Brankita er nogle fantastiske mennesker. De er virkelig, virkelig dygtige, men de er også bare så dejlige at være sammen med. Og de giver dig ligesom et kærligt rum til at udfolde dig og udforske, hvem du er, så du står i din egen sandhed stærkere end før. Og du ligesom tør at guide andre i deres retning af deres sandhed. Så hvis du vil have mere end blot en uddannelse, som har den fysiske del, men som giver dig muligheden for at udvikle dig som person, som yogalærer, som yogi, så synes jeg, du skal vælge Art of Yoga, fordi du vil bestemt ikke fortryde det.